Hej, jomfru. Så blev det maj måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video, den er til jomfru, sol, måne og ascendant. Og som jeg altid siger, vil jeg altid anbefale dig at se dit måne og ascendant video. Også fordi nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Jeg vil også anbefale dig at gå tilbage til maj måned sidste år, fordi det kan være budskabet til dig i den her måned, at det er, vi er alle sammen født på et forskelligt tidspunkt, på et forskelligt årstal. Og derfor vil det være forskelligt for os, hvor vi befinder os henne i livet. Når det er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme videre til din læsning. Der er noget af en blandet skare af følelser. Vi starter lidt med de tunge energier, fordi du har fået kortet The Tower. The Tower, også kaldt tårnet, kommer ofte med en midlertidig krisetilstand. Det her med, at når der kommer noget uventet, og det kan være svært at håndtere. Det her med at føle, at gulvtæppet bliver revet væk under dig, og hvor dit ståsted så, hvordan skal du nu forholde dig, hvilken retning skal du nu gå, det havde du sgu ikke lige set komme. Og hvordan skal du navigere rundt i alle de her følelser på én gang, for det kan være enormt overvældende. Der er også noget omkring en løftet pegefinger. Om det er dig, der er den løftede pegefinger, eller om du får en løftet pegefinger, det er ikke så relevant. Det mest relevante det er, at det skaber lidt konflikt. Fordi når vi taler om fem svær, så opstår der altså nogle konflikter. Og i det her tilfælde, der har jeg altså lyst til at sige til dig, det er i arbejdsøje med. Altså det er på arbejdspladsen, der opstår nogle gnidninger. Når vi taler om de fem svær, så er det altså også enormt vigtigt, at du i hvert fald tænker over, hvordan du får sagt tingene. Fordi ofte, når vi har de fem svær, så formår vi altså ikke at formidle tingene på en konstruktiv måde, og så får vi sgu sagt tingene på den lidt forkerte måde. Så have det lige i overvejelserne. Der er også noget omkring din økonomi, omkring energierne i forhold til dig selv. Du holder kortene lidt tæt på kroppen, og du lader ikke hvem som helst komme tæt på dig. Der er ligesom en barrikade, som folk må forbi først, inden de kan få lov at komme ind til jomfruens hjerte, ind til få lov at blive en del af jomfruens liv. Og i forhold til partnerskaber, uanset om vi taler parforhold, eller om vi taler om forretningsaftaler, så ser jeg altså, at du holder kortene lidt tæt på hånden. Det her det er mit, og du kan gøre dit derovre, indtil du i hvert fald har bevist, at du kan få lov at komme indenfor igen. Du søger noget råd og noget vejledning. Vi har The Hierophant, som er den her underviser. Så jeg har altså lyst til at sige, at du er i en undervisningstilstand. Altså, du er elev, der er noget, du skal lære. Hvad er det, du skal lære? Men du får i hvert fald spurgt til råds. Du får spurgt til råds med nogen, som der kan hjælpe dig derhen, hvor du skal hen. Det kan være arbejdskollegaer i forbindelse med en arbejdssituation. Det kan være dine veninder eller kammerater. Men det korte af det lange, det er i hvert fald, at du får den hjælp, der skal til. Du får den vejledning, du får den guidance, som du har behov for her i maj måned. Og særligt når tårnet falder, så har vi altså ofte brug for vejledning. Om ikke andet, så kan du booke en læsning hos mig, så kan jeg hjælpe dig med at få noget klarhed om, hvilken retning du skal gå i den her måned. Du har fået kortet The Hermit, og The Hermit handler om at gå i ene rum. Det er også kortet, vi kalder eneboeren. The Hermit mærker efter, hvad er det egentlig, jeg føler? Hvorfor føler jeg, som jeg føler? Hvordan kan jeg føle anderledes? Eller kan jeg gøre noget for at føle anderledes? Når vi taler om eneboeren, så er vi nødt til at lysne lidt op inde i os selv. Ofte mærke os selv. Sæt dig ned og mærk efter.
Du kan simpelthen have et fast tidspunkt hver dag, hvor du sætter dig ned og siger, den her time, det er min time. Det er min hermit time eller min eneboers time, hvor jeg mærker efter, hvad er det egentlig, jeg føler ned i min krop. Om du mediterer, eller om du sidder i stillhed, eller om du lytter til høj heavy metal. Det vil være heavy metal, det kom da ud helt forkert. Det vil være forskelligt for alle. Det vigtigste er egentlig bare, at du mærker efter, hvad er det egentlig, der sker inde i dit indre. Og så har jeg altså også lyst til at sige, læs en god bog, og nyd stillheden lidt. Du har godt af lidt stillhed, for ligesom at få nogle brikker til at falde på plads. 7 stave, er det ikke det? Jo, det er 7 stave, vi har her. 7 stave, der ser vi altså en demonstration, som måske du skal ud og demonstrere her i maj måned. Demonstrationer kan også antyde det her med at få sagt noget højt. Hvem er det, du prøver at formidle et budskab til? Om det er politikerne, om det er din teenage datter eller søn, er det din ægtefælle, eller er det din chef, din leder, som du prøver at råbe højt og få en mening frem? Men det korte eller lange, der er altså i hvert fald nogen, der skal lytte til dig. Du har brug for, at der er nogen, der lytter til det budskab, som du har på hjertet, uanset hvilken sag, der er tale om. Og det fornemmer jeg i den grad også, at du bliver altså lyttet på. Men handlingen sker altså først om et par måneder. Det vil ikke gælde alle, men nogen vil vide, hvad der er tale om der. Så har du fået kortet døden. Døden er så smukt illustreret på det her kort, hvor det er en bedsteforælder, som sidder ved siden af en lille pige, hvor moren, det her over, hvor moren hun går igen her som spøgelse eller som ånd. Så der er altså en transformation i gang. Der er en afslutning. Jeg tror, det er nummer 7. Du er nummer 7 tegn, som har fået døden i den her måned. Og døden kommer med transformation. Med skift. Med en afslutning. En afslutning for noget nyt, det kan begynde. Apropos, du har altså fået tårnet, og tårnet er tunge energier. Så måske du allerede har været igennem det værste. Og nu er du klar til at smække døren. Og jeg mener virkelig smæk, for der er altså ikke noget, der er værd at komme tilbage til. Det er i hvert fald den fornemmelse, jeg får. Og nu kan du åbne dit hjerte, og du kan kaste dig med glæde ud i de her nye, fantastiske bølgeskvulp, som der kommer. Og det bliver følsomt, men det bliver lækkert, altså. Og apropos lækkert, så har du altså fået 7, og nu skal jeg lige, jo, det er 7 bager. 7 bager. Her er det en kvinde, der er til tatovør, og er ved at få dekoreret sin krop, så måske at du har bestilt tid til tatovøren for at få tegnet lidt på kroppen. Men 7 bager handler altså om muligheder. Det handler om muligheder for uddannelse. Uddannelse. Der er mulighed for selvudvikling. Der er muligheder udvikling i det hele taget. Så hvad er det egentlig, du gerne vil opnå? Hvad er det, du gerne vil fylde i din bager? Hvad er det, du gerne vil fylde i dit liv? Hvad er det, du gerne vil fylde på din krop? Skal du ned og pierces, eller skal du have en tatovering? Måske i virkeligheden, at garderobeskabet skal udskiftes med noget mere kulørt, rigt tøj. Positivitet, nye muligheder. Der er i hvert fald, en masse døre åben for dig. Så er spørgsmålet bare, hvad er det for en dør, du vælger at gå ind af? Og er du villig til at gå ind med ja-hatten på, eller hvad træder du, hvad er det, du går i møde, det nye i møde med? Jamen, nu begynder jeg at vrøvle, kan jeg mærke. Det beklager jeg.
Så har du fået 10 mønter. 10 mønter er harmoni, glæde og lykke. Det er familie reunion, altså gen. Nu skal vi samles, nu skal vi en tur i zoologisk have, og nu skal vi bare rigtig hygge os. 10 mønter handler altså også om en fremdrift rent økonomisk. Så er du forretningsmand eller kvinde derude, så sker der altså virkelig noget i forhold til din arbejdsforhold lige nu. Så det kan godt være, at det starter som om, at der er nogle konflikter, men de her konflikter fører sejr med sig, fordi du vinder altså i sidste ende. Og det kan altså også være en mus-samtale, der simpelthen fører til nogle ekstra kroner på kontoen, fordi 10 mønter er som sagt en bedring rent økonomisk. Så se, hvordan det resonerer på dig, men glædeligt er det i hvert fald. Og så slutter vi af med solkortet, solen, som kommer med glæde, harmoni og lykke. Så selvom det starter lidt hårdt, selvom det starter lidt træt, så er der altså virkelig bedring til dig, kære jomfru. Det næste kort, jeg har trukket til dig, hjælpekort, det er receive. Så husk at modtage, husk at tage imod, husk at åbne dit hjerte for de nye muligheder, som der kommer her i maj måned. For de er under opsejling. Og så lyt til din intuition. Lyt til dig selv. Mærk efter, hvad er det, der føles rigtigt. Husk at bruge noget tid på dig selv her i maj måned. Det er enormt vigtigt, at du husker at trække stikket og gøre noget, der er godt for dig. Om det er at gå til en time til massør, eller om det er at gå en lang tur. Men det her med at mærke din krop og mærke din sjæl, det er enormt vigtigt for dig her i og jeg siger tyr, jeg mener selvfølgelig jomfru. De sidste to kort, det er budskaber fra englene, og det første kort er tiden er inde. Tiden er inde til selvudvikling. Vi har blomsten i baggrunden, og blomster symboliserer altså så fint, når vi mennesker, vi springer ud på ny. Så maj måned er simpelthen sådan en fin måned for jomfru, hvor du virkelig viser din stråle og hvor meget du smitter af, og hvor meget du glæder andre mennesker. Det næste kort, du har fået, det er, lad dig ikke begrænse af dine tanker. Lad dig ikke begrænse af dine tanker. Så lad dig svæve. Lad tankerne svæve. Lad dem flyve. Tænk stort. Tænk kæmpestort. Tænk ud af boksen. Og sæt så dit mål derefter. Fordi du, altså, du har så meget godt at byde på, og du har så meget at se frem til her i maj måned. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk maj måned. Tøv ikke med at klikke ned i hjørnet på abonnere for at støtte mig. Smid endelig en kommentar. Hvis du har lyst til det, del og like opslaget, hvis du ønsker det. Og ellers, så ses vi i næste måned til endnu en læsning. Ha' det godt. Hej hej.